Med Forms kan du også lave en quiz. Her er det ikke bare et spørgeskema, men en række spørgsmål, man kan stille, og hvor man efterfølgende har mulighed for at give feedback på svarene. En quiz fungerer på mange måder, på samme måde som et spørgeskema. Med nogle af mulighederne kan du vælge de rigtige svar og en hurtig respons til eleven, men ellers fungerer de to typer formularer næsten ens. For at lave en quiz skal man klikke her. Men jeg har snydt lidt og lavet en, hvor jeg vil demonstrere de forskellige funktioner. Her har jeg valgt at lave et valgspørgsmål. Fordi jeg arbejder med en quiz, kan jeg vælge at fastsætte det rigtige svar her. Jeg kan også vælge at lade formskien hurtig feedback ved at skrive i disse felter, når eleven svarer. Hernede vil jeg indsætte et fritekstspørgsmål. Jeg har skrevet spørgsmålet her, og herover kan jeg indsætte en video ved at klikke her. Jeg har fundet en video, kopieret dens adresse og sat den ind her. Jeg vil gerne have, at eleverne kan lave lange svar, så jeg har markeret hernede.